Kinevin siger, at der er det, som der er de indlysende opgaver. Simple kaldte han dem i sin første udgave, da han skrev i 2007 til et Harvard Business Review, hvor det handler om decision making for leaders. Og modellen snakker han egentlig om som værende meget sense making i forhold til, hvad er det, der giver mening for den enkelte leder egentlig at arbejde ud fra. Så der er den her indlysende del, som er den første del, som handler om, at det, som der er indlysende, at der er en korrelation mellem en given handling og så et resultat, det er sådan lidt mere linear tænkning, at når jeg gør sådan her, så får jeg det her resultat. Når det er indlysende at gøre, så skal vi selvfølgelig gøre det, og ikke overkomplicere det, men egentlig sætte noget i værk, og så få de givne resultater, forhåbentligvis. Men det er jo ikke altid, at verden og opgaverne, vi står overfor, de er udelukkende, indlysende, enkle, simple. Nogle gange så er de komplicerede. Den komplicerede del af frameworket handler om, at der er noget, der kræver mere tid, mere energi, mere nøjagtighed, mere minutiøs planlægning. Det er de ledelsesdimensioner, som der ligger i det kvadrat. Kompliceret kunne være det her med at samle eller skille en Boeing 747 ad. Det er yderst kompliceret. Men hvis vi sætter os ned og minutiøst planlægger, prøver at finde ud af, hvordan og hvorledes det hænger sammen, så finder vi faktisk ud af det. Men det kræver noget ledelsesmæssigt. Det kræver, at vi meget mere nøjagtigt, præcist får dissekeret de forskellige dele og sat dem sammen. Men der er stadigvæk en ræson i forhold til, at det første, som vi egentlig hopper til, det er, at vi sanser, og at vi prøver så at lave vores analyser i forhold til, hvordan tingene de hænger sammen ud fra det. Og først derefter laver vi en respons, en handling på det. Hvad så, når det ikke bare er indlysende, og når det ikke bare er kompliceret, som de kvadrater, vi jo måske også typisk kender til ledelsesmæssigt? Hvad så, når det er komplekst, når at A ikke nødvendigvis bliver til B? Hvor at vi ikke bare kan sætte os ned og planlægge os ud af opgaven, men hvor det er komplekst? Og hvor vi står der, hvor at den lineære konklusion, eller hvor at vores analyser ikke er nok, hvor vi gerne vil analysere, inden vi handler. Det er rent faktisk i det komplekse, så står vi i et virvar, hvor vi ikke kan rationere os frem til den bedste løsning. Men hvor vi bliver nødt til at slippe noget ledelsesmæssigt i at faktisk at ture, være modige og egentlig hoppe til at prøve handle, afprøve nogle handlinger, for først derefter egentlig at kunne rationalisere os frem til den bedste løsning. Så det der med at prøve, det bliver egentlig det vigtige i den her dimension. Og hvad så, når det er kaotisk, som egentlig er den her fjerde kvadrat, som Snowden arbejder med? Det er der, hvor det er måske nogle af de andre kvadrater, hvor vi forsøger i det indlysende at planlægge et eller andet, som gik galt. Det kan også være der, hvor det er en eller anden politisk møgssag, som lige pludselig kommer frem, eller en personalesag, eller et eller andet, hvor vi bliver nødt til at handle og agere meget, meget hurtigt. Her igen kan vi ikke sætte os ned og analysere os frem til den bedste løsning. Her bliver vi nødt til at handle som det allerførste. Vi bliver nødt til at reagere på det, som der egentlig er opstået. Og først derudfra egentlig kan vi begynde at rationalisere tilbage og finde noget ræson i det. Så det her framework, det er mere et analytisk framework. Det er noget, som vi kan bruge til egentlig at sige, ledelsesopgaven, den er forskellig. Hvad er det for en implementeringsopgave, vi egentlig også står overfor? Er det noget, som vi kender til? Er det noget, vi kan rationere os til? Er det noget, vi bliver nødt til modigt i det komplekse og ture og handle og agere, uden vi nødvendigvis ved, hvad den rigtige handling er? Så det her kan hjælpe os med, at vi tænker i varianter i forhold til opgavens karakter, men også vores ledelsesmæssige adfærd dertilhørende. Og det er vigtigt at forholde sig til, når vi skal arbejde med implementering. For ellers kan vi komme til, at vi kommer til at tage noget, der egentlig var komplekst. Tro, at vi indlysende eller simpelt skal gribe det an, og så ender vi egentlig i et kaos, fordi at der var noget intention. Men det uforudsigelige går egentlig over en overtager. Det er så snart, der er mennesker involveret, og så snart, at organisationen er stor og kompleks, så kan der rigtig hurtigt ske noget, som gør, at vi ender i et andet kvadrat. Det var lidt om Kinevin Framework, som kan hjælpe os med simpelthen at sortere vores opgaver
og dertilhørende ledelseshandlinger.